der er mange tanker, der får gået igennem hovedet om, hvorvidt man er god nok, om det overhovedet er realistisk, om man skal satse på det her. Selve optagelsesprøven, den skal jo ikke være så professionelt udformet, at der ikke er plads til forbedring. Altså, jeg var nervøs på den måde, at jeg tænkte, at det kan jo godt være, at jeg har gået rundt her og troet, at jeg var god til noget, som jeg måske egentlig ikke er så god til. Det er jo det, jeg tænkte mest over, om det egentlig bare var noget, jeg bildte mig ind, at jeg godt kunne finde ud af at designe og tegne og sådan nogle ting. Jeg tror, de største ting, der er, det er det der med, at folk er bange for, om de er gode nok. Og det finder man selvfølgelig aldrig ud af uden at prøve, så det er bare at komme i sving. Og når man sidder og er en smule professionistisk, så kunne man godt bruge i hvert fald en måned. Det er helt sikkert. Især når man som mig sad den første uge og bare kiggede ud i luften og kiggede på de der billeder, uden at lave noget, men bare sad og tænkte, ja, hvor skal jeg starte? Selve optagelsesprøven, det synes jeg egentlig er en forsmag på, hvad det er, man kommer til at beskæftige sig med. Og at det er noget, man brænder for. Og det er sjovt at lave, selvom man selvfølgelig er en smule stresset i processen. Så er det fedt at vide, at det er det her, man kommer til. Hvis man gerne vil søge ind på TEKO, skal man ikke være professionel allerede. Man må gerne, der skal være plads til, at man kan forbedre sig. Så når man sidder med optagelsesprøven, skal man ikke blive helt stresset over, at man ikke lige føler, at man ikke er helt vildt god til at tegne, for eksempel. Fordi vi får masser af tid til at sidde og lære at tegne heroppe også. Jeg arbejder bedst alene på den måde, at jeg sidder i min egen lille verden, og så lukker jeg mig inde i de uger, vi nu havde, 3 ugers tid, og jeg har ikke lyst til at vise nogen, hvad jeg laver på nogen måde. Jeg er også meget selvkritisk, og jeg synes aldrig nogensinde, det er godt nok, det jeg laver, så derfor så var det jo selvfølgelig også med meget tøven, jeg lige sendte den der afsted, da det jo blev den dato, man skulle sende ind og sådan noget. Men grunden til, at jeg gerne ville starte her, det var også, at jeg havde taget beklædningshåndværkeren og havde fået et rigtig godt billede af stedet her. Og jeg ville bare gerne fortsætte her. Så jeg synes, det var helt naturligt for mig at starte her.